Hvad så, bitch? Jeg mener Chillers. Nuller fra Dead Nullermand, og velkommen til episode 25. Fuck yeah! A Need for Speed Underground 2 til... Behøver jeg virkelig sige det? Ja, okay, PS2. I sidste episode fik vi lige kørt nogle løb. Vi fik en ny spoiler på. Så nu vil vi gå i gang med nogle lidt flere løb. Aha. Hvorfor hver eneste gang jeg starter der afsnit, der skal løben ikke så fucking langt væk? Nå, så kan jeg også fortælle lidt om, hvad vi skal lave i dag. Altså, vi kan tage den der circuit løb, som jeg er på vej hen imod. Så specielt begivenheden. Og så vil jeg regne med, og det vil jeg altså virkelig håbe af sagen, at så kommer der et URL løb. Siden at det er den sidste... Nej, den har så ikke noget kryds på. I don't care. Men jeg skal eddersparke mig ikke til at lede efter flere løb, fordi det har jeg siddet uden at have optaget i... Ja, jeg tror jeg har brugt 2 eller 3 timer på det. Oven i køber jeg lige en dumbass, så jeg lige har... Vent, jeg skal ikke nogen dumbass. Jeg er ikke nogen dumbass! Nå, undskyld. Og så fandt jeg jo nogle af løbene, og så kom jeg lidt videre i historien. Du kan mig her, Mr. Fis. Jeg må lige gå ind på YouTube imens, og lige se, om der er noget. Der er ikke skrevet noget. Det er på dårligt. Hvordan er det? Godt nytår. Nu er news. Den har fået 140 views. Nå, tilbage til løbet. Kør for helvede! Jeg kan godt i den måde, at spille det lækker fuldstændig på. Og deres kørestil er rådent. Jeg rørte ham ikke engang. Jeg overvejer altså lidt at putte automatgear på igen. Jeg synes, det er irriterende med de høje gear. Flyt dig, bitch! En gang se, vi skulle dreje. God damn it! Nu er der for helvede vågen op! Damn! Kører en smule defensivt. Derfor er jeg ikke givet at banke op mod væggen. Hvis du forstår sådan en lille en. Fuck, du er den forkerte vej. God damn it. Please. Jeg skal skifte over til den anden side. Fuck. Jeg vil bare skifte bane for helvede. God damn it. Tillad for helvede, I må altså lade være med at gøre alle de her ting mod mig. Godt at jeg ikke kan huske alle en af dem, ved du. Det er fint. Hvor kæft stor tog. Jeg kan nemlig knække med den ene store tog. Den har været forstuet et par gange. Nå ja, det er her, vi skal bremse op. Oh. Nailed it. Double nailed it.
jeg sidder faktisk ikke dårligt, faktisk. Jeg sidder næsten og læner mig forover, så bare min... Så hele min minivorm her, der bare længer sig helt ude. Og nej, til, altså, jeg er ikke overvægtig. Jeg er bare en halvstor fyr, okay? Tror jeg. Skal jeg ham der? Det er sådan, man skal overhave. Selv hvis de virker. Det er sådan, man overhaler. Og nej, jeg tager ikke den vej igen. Det må han specielt ud om. Vores far er kommet ud i med en højere far. Men jeg kan se, at han taber tid lige nu. Men hey, i det mindste er der sjældent trafik lige hertil. Hvilket der ikke var. Åh, for helvede. Jeg var så tæt på at få fuldendet. Ja, til os. Jeg kan faktisk godt gennemføre et sving, uden at køre ind i noget. Se selv. For helvede ikke på sidste omgang. Det er så typisk, at på en måde, at de får bare sådan sygt meget fart på. Lige pludselig, som om de får noget kokain eller sådan noget. Jeg ved, om man putter, hvad nu hvis man putter kokain i nitro? Der er lidt pres på. Fuck. Yes! Take that shit. Booga booga. Booga booga. Yeah. Okay, der er nødt til at tage lidt. Fuck. Det er all in there til os. Okay, nu skal jeg ikke køre nogle biler. Jeg skal ikke køre ind i en fucking bil nu. Sådan skal det gøres. Ingen omdømme, ingen gammel. Gammel. Hold kæft, Arne, du har ikke noget at sige. Kom da ikke, jeg er træt. Okay. Hvad er så? Hvorfor skal det ligge så langt væk? Hvorfor så langt væk? God damn it. Jeg siger, vi skal den vej. Eller hvad? Nej. Eller hvad? Jo, for helvede, jeg tager den her vej. For gav jeg GPS. Hvor mange fucks tror du, jeg giver for det der? Jeg skal have nogle penge. I need some money. Money, money, money. Dee-dee-dee-dee. Shhh. Hvor kæft, GPS. Shhh.
skulle egentlig have drejet af. Fuck, jeg skulle have drejet af. Goddammit. Det er det, jeg siger, GPS. Du skal holde din kæft. Nå, nu må jeg jo lige koncentrere mig om at køre over. For en gang skyld. Hey, bitch. Nu håber jeg altså ikke, at jeg lige pludselig skal sidde og så finde alle løbene manuelt igen. Det gider jeg selvfølgelig ikke. What the fuck? Kom her, bitch. Jeg ved godt, at jeg kører den forkerte vej. Kom her. Sådan man gør det. Jeg vil lige optjene lidt point. Så giv mig dog de 360 point, goddammit. Okay. Hey Marco, gutten er ved at være rastløs. Han har ikke set noget, der interesserer. Nå, goddammit. Han har ikke set noget interesse i aften og smutter snart. Jeg skal nok op for dig, men du skal nå ind inden for de næste minutter, 53 sekunder. Jeg mener, ja, det bliver nok lidt svært. Okay, jeg skal til højre, til højre, til venstre, til højre, til højre og til højre. Til højre, til højre. Okay, jeg skal nok stoppe. Don't be racist. Okay, så skulle jeg til højre her. Og så skulle jeg her. Jeg skal til højre. Og der går lidt tid. Haha, lidt tid. That's how you buttfuck a girl. Jumping on her and take her as virgin. Obviously, we're gonna go up here. Okay, nu stopper jeg med det der engelsk. Kan vi nå det? Vi kan fucking nå det igen! Dejligt! Fuck af! Tak. Jeg hader altså virkelig det der med, når man sidder med kun 30 sekunder tilbage, og man tænker, hvad nu hvis? Hvad nu hvis man ikke kan vinde? Og der var den. Du kan nu tage et billede af din bil, og komme på forsiden af magasinet. Det bliver godt. Jeg kan med de billeder. Nå, hvad er der så? Goddammit, der er ikke nogen løb nu. Åh, nu skal jeg til at finde dem alle sammen. Goddammit. Okay, vi laver lige en hurtig research. Thank you.
okay, jeg tror ikke rigtig, jeg finder noget, for så tror jeg bare, jeg sidder og bruger for meget af jeres tid. Men hvis I ved, hvor de sidste løb de er henne, så må I virkelig, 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 virkelig gerne sige det. Bliv stille, tak. Godt. Men som sagt, I må virkelig gerne lige fortælle mig, hvor de sidste løb de er henne, fordi lige nu der er jeg lidt lost. Og jeg hader altså virkelig, når jeg er lost, fordi jeg ved ikke, hvor de er henne, og den her map her i spil, den er fucking stor. Så vi ses til næste gang, til episode nummer 26.